Hej sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave en julegaveguide, og det bliver egentlig det, som jeg ønsker mig i julegave, fordi jeg tænker, hvorfor vise noget, som jeg ikke ønsker mig. Jeg tænkte, at jeg vil lave den her video, og hvis I kan høre på min stemme, og I kan se det på mine øjne og sådan noget, så er det fordi, at jeg er syg. Jeg har bare lagt i sengen hele dagen. I dag er det så lørdag, og i går der kunne jeg godt mærke på min hals, at jeg var begyndt at få lidt influenza og sådan noget, og så i dag, så har jeg det bare af HT. Men det skal selvfølgelig ikke stoppe mig fra at lave en video, og jeg havde også virkelig lyst til sådan at filme, fordi nu havde jeg lagt i sengen hele dagen, og så gad jeg egentlig bare gerne at filme. Så jeg tænkte, at jeg ville lave den her video, for der er rigtig, rigtig mange YouTubere, der laver den her video. Så jeg tænkte, den gad jeg også gerne at lave, og jeg har så skrevet nogle ting ned, som jeg ønsker mig i julegave, og så vil jeg så fortælle jer det, og så kan I måske få lidt inspiration til, hvad I kan ønske jer. Og billederne kommer ikke til at stå her. Det redigeringsprogram, jeg har, det er Movie Maker, og der kan jeg ikke få billedet ind til at stå lige her. Så jeg håber, det er fint nok, at I ser billedet sådan i fuld størrelse, så I kan se mit hoved og sådan noget. Men ja. Og så håber jeg også, at I kan bære over med min stemme, fordi som sagt, min næse er stoppet, og så lyder min stemme lidt mærkeligt. Men ja. Jeg tror egentlig bare, jeg vil komme i gang med den her video, så yes, lad os egentlig bare komme i gang. Det første, som jeg helt klart vil ønske mig, det er sådan nogle clean parfumer. Det er sådan nogle, det er sådan nogle bitte små rejsestørrelser, jeg ønsker mig, fordi at jeg gider ikke have de der store nogle, fordi at de koster sådan 500 kroner. Og her tror jeg, man kan få fire sådan rejsestørrelser for sådan 125 kroner. Så det er i hvert fald dem, jeg ønsker mig. Og der vil også lige komme et billede her, så I kan se det. Det næste, jeg ønsker mig, det er sådan nogle hækasser. Jeg ved ikke, om I kender dem. Det er hækasser, som man bare kan sådan have til pynt og sådan noget. Jeg synes, de er vildt, vildt flotte. Og jeg vil også lige komme et billede, så I kan se det. Jeg har sådan sygt gerne vil have dem her sådan i lang tid og sådan noget. Og så tænker jeg, hey, der er snart jul, og så kunne jeg ønske mig min julegave. Så det er egentlig bare det, jeg gør. Og jeg ved ikke lige, hvad farve jeg vil have dem endnu, men jeg finder ud af det. Jeg så i hvert fald inde i Bane, der var der et tilbud, hvor de kostede 200 kroner, men det er sådan lidt tid siden, at der var tilbud på dem. Så det kan godt være, at de koster sådan ret meget mere. Men det var fordi, der var et tilbud, så det kan godt være, at de koster 500 kroner nu. Men ja, det finder jeg ud af. Næste, jeg ønsker mig, det er en Calvin Klein sådan top. Men I kender dem 100%. I kender dem sikkert, de er helt meget på mode, og alle går med dem og sådan noget. Og der vil også lige komme et billede. Jeg har sådan også ønsket mig dem her i rigtig, rigtig lang tid, fordi mange af mine veninder har dem og sådan noget, og jeg var også med jægerne af nogen og sådan noget. Så ja, det kunne være en ret god julegave at ønske sig, fordi jeg er heller ikke så dyr, tror jeg, mener, at de koster 185 kroner for sådan en top. Og så Calvin Klein, det var også et mega godt mærke, så 185 kroner, det er i hvert fald ikke dyrt for noget fra Calvin Klein. Det næste, jeg ønsker mig, som også er en god idé, ønsker, det er en beauty blender, og til jer, der sådan nu begynder med makeup og sådan noget. En beauty blender, den kunne være virkelig, virkelig god at have. Den er sådan god til at blende concealer, men også foundation ud sådan meget naturligt, så det kunne være godt at få sådan en rigtig god beauty blender, og det har jeg aldrig sådan rigtig haft. Derfor så ønsker jeg mig sådan en fra Real Technique, og det er sådan en orange en. Den har jeg også ville have i mega lang tid, og den koster 95 kroner, hvilket er en super god pris for sådan en beauty blender. Veninden snakker rigtig meget godt om den, så jeg vil helt 100% have den også. Det næste, det er noget, som jeg sådan har ønsket mig sådan helt vildt meget, og jeg siger sådan mange ting, at jeg har ønsket mig med lang tid og sådan noget. Den her, det er virkelig, det er virkelig noget, jeg ønsker mig i lang tid. Det er nemlig Max Face & Body Foundation. Jeg har sådan aldrig nu sådan prøvet sådan at have en foundation, der passer mig sådan 100%. Jeg tror, jeg har sådan 4-5 foundations til at stå inde i mit skab. Og der er bare ikke nogen af dem, der virker sådan til min hudtype. Og så det smarte er jo inde i MAC, der tester de tingene på en. Fordi det er, sådan, det er jo et dyrt mærke, så de skal ligesom også sådan finde det gode til en. Så ja, det er helt klart noget, jeg vil ønske mig. Den er dog lidt dyr, 225 kroner. Og hvad, der er kun sådan 125 ml eller sådan noget. Der er ikke ret meget i den, for jeg har nemlig set den. Den er mega lille, men ja. Jeg har ønsket mig en helt lang tid, så det er helt klart noget, jeg gerne vil ønske mig. Det næste, jeg vil ønske mig, det er en wet brush. Og det er ikke sådan en børste til ansigtet, det er bare en til håret. Og det er fordi, min børste, jeg bruger sådan en tangletisser, men jeg ved ikke helt, hvor god den er mere, fordi den river meget mit hår, og så er det bare sådan nogle gummibørster og noget. Og jeg vil gerne have en ordentlig børste, og så vil jeg bare ønske mig sådan en, der sådan er god kvalitet, og den her, den er også sådan lidt populær og sådan noget, så en wet brush, det kunne jeg mega godt tænke mig. Det er også noget fra MAC, og det er MAC Soft & Gentle Highlighter. Jeg har jo en highlighter fra W7, som I ved, jeg elsker. Jeg har haft den med i næsten alle mine Gør Det Klar Med Mig-videoer. Jeg kan lige prøve at hente den to skænder. Den her highlighter fra W7, som er Shimmer Highlighter & Eyeshadow. Og I ved, jeg elsker den også.
Den er sindssygt flot. Men den er begyndt at blive ret pudret, så den sætter sig ikke rigtig sådan der, hvor highlighteren skal sidde. Og så tænker jeg sådan, nu vil jeg så gerne prøve sådan en ordentlig highlighter, hvad man siger. Sådan en, der sådan er god kvalitet, og man ved, at man er sikker på, at den er god og sådan noget. Så derfor ønsker jeg mig MAC Soft & Gentle fra MAC. Den koster 250 kr. Det er lidt dyrt, men jeg synes faktisk, det er ret dyrt. Men altså, hvis man gerne vil have god highlighter, så er det altså det, jeg går efter. Den sidste ting, som jeg ønsker mig, det er også noget fra MAC, og det er deres brush cleanser. Jeg ved godt, det er sådan en ret billig gave og sådan noget, men hvis nu mor eller far mangler lige 100 kr. Mere sådan lige til en julegave. The brush cleanser, den er over det. Virkelig en, jeg har ønsket mig i lang tid, og gad helt vildt gerne at have den. Det er sådan, i stedet for at bruge sæbe og sådan noget der, så tager man bare lige den her brush cleanser, vasker sin børste, og så er det bare færdig. I stedet for, at man skal til at vaske den med sæbe og sådan noget, så kan man bare lige vaske med den. Og den ligger mellem 95 kr. Og 100 kr. Hvilket er en helt fin pris for sådan, jeg mener nok, der er sådan 300 eller 500 ml i den. Jeg ved ikke lige det helt med. Den ønsker jeg mig i hvert fald også rigtig meget, så ja. Ja, det var egentlig bare det, sådan, jeg ønskede mig i julegave, og der kommer helt sikkert flere ønsker til med min ønskeliste. Jeg skal nok linke min ønskeliste ned i beskrivelsesboksen, så I kan se den og sådan noget, sådan, at I ved, hvad det hele hedder og sådan noget. Og så håber jeg egentlig bare, at I kunne lide den her video, og at I kunne bære mig med, at min stemme og sådan noget der. Og så må I egentlig bare have det super fedt, til vi ses igen. Hej hej!